Velmødt, kære lytter, til en ny udsendelse, faktisk den syvende i serien på 30 udsendelser om Martinus kosmologi. Og i studiet, ja, der sidder Per Brugs Jensen, forfatteren og foredragsholderen og kursuslederen, som er vores vært igennem kosmologien. Og jeg hedder Sten Landsyr, jeg er studievært. Vi har været igennem en masse ting her i serien, og fremfor alt så har vi været igennem planteriget, dyreriget, og nu bevæger os ind i det, som Martinus kalder det egentlige menneskerige, og i hvert fald i overgangsfasen. Og denne gang skal vi blandt andet høre lidt om, hvordan vores fællesskab og hvordan vores ægteskab og lignende efter Martinus' mening kommer til at se ud, og vi kaster os ud i det og tager udgangsposition i, at vi får faktisk mere og mere fritid. Og fritiden, ja, den taler Martinus om, vil komme til at indeholde nogle helt nyere aspekter i den fremtid, som kommer. Ja, det gør han. Og han har jo allerede i 1932 forudsagt den situation, som begynder at vise sig nu i form af den teknologisk producerede arbejdsløshed. Altså dette, at flere og flere mennesker bliver overflødige i det almindelige arbejde på grund af det, maskinerne kan. Og man må forudse, at denne udvikling, den vil fortsætte og dermed frigøre mennesket til at bruge sig selv på en anden måde, end vi har kendt hidtil. Fordi hidtil, der har det jo været arbejdet, der har givet os identitet og betydning og værdi og dannet grundlag for vores opretholdelse, vores egen tilværelse, vores families tilværelse. Men sådan som det tegner, så ser det ud til, at det at have et sådan arbejde, det bliver noget af et privilegium, som er forbeholdt rimeligt få mennesker. Eller også så vil det arbejde, der er, det vil man blive nødt til at fordele på rimelig mange mennesker, men med meget, meget få timer til hver. Det forudsagde Martinus allerede i 32, at det ville gå sådan. Og han gav udtryk for, at netop i dette forhold ville man se noget, som bekræftede hans påstand om, at den udfordring, mennesket den står overfor, menneskeheden står overfor, den svarer til dengang fiskene skulle gå på land. Fordi hvis ikke vi skal arbejde for at få føden og alt det, vi har brug for, hvad skal vi så bruge os selv til? Yeah. Og når besvarelsen af det spørgsmål viser mere end noget andet, at vi bevæger os frem imod det, at skulle erobre en helt ny verden, et helt nyt rige i virkeligheden, hvor vi netop skal bruge hinanden og os selv på en helt ny måde. Allerførst så gør man Martinus opmærksom på, at den fritid, som mennesker får stillet til rådighed på den måde, vi har talt om, den vil det i første række have anledning til at bruge til at opdage sig selv og udvikle sig selv. For efterhånden som den udvikling skrider frem, som mennesket er involveret i, og som vil antage et accelererende tempo, så vil det vil give sig udtryk i blandt andet, at der frigøres flere og flere evner og talenter i det enkelte menneske, som har brug for pleje, som har brug for støtte, som har brug for vejledning og så videre igennem passende læreudfoldelse og så videre. Og igennem dette, så vil en meget, meget stor del af den fritid, man får til rådighed, den vil simpelthen gå med studier, med alle mulige former for studier. Herunder altså det at beskæftige sig med teknikker og terapier af forskellige art, som har til opgave at hjælpe en i forståelsen af sig selv og sine egne muligheder. Fordi sagen er den, at det, som ligger foran mennesket og skal erobres, det er faktisk dets indre verden i første omgang. For dets indre verden, det er kanalen ind til den åndelige verden. Det vi kalder vores indre verden, det er i virkeligheden den åndelige verdens tilstedeværelse i os selv. Og i den forbindelse kan man jo lige tænke på, at Kristus han sagde, himmeriges rige, det er inden i jer. Og det er jo rigtigt, fordi det er der alle de enorme evner og talenter, de ligger gemt. Og det er der vores kanaler og muligheder for at få adgang til den store åndelige verden, der er uden for den fysiske virkelighed. Det er der, disse evner de er gemt, og det at finde frem til disse evner og få dem udviklet og få dem bragt under kontrol, er et utroligt stort og spændende og fascinerende stykke arbejde, som alle mennesker må løse hver især for deres eget vedkommende. For vi kan ikke få vores udvikling, heller ikke på det område, det kan vi ikke få foræret af andre. Den er vi nødt til selv at skaffe os, så at sige. Men nu kan man altså begynde at gøre en personlig indsats, i og med at man bliver opmærksom på, hvad det drejer sig om, og i det øjeblik, man får fat i en ende af tråden og begynder at trække til, så vil flere og flere muligheder vise sig.
Og det er inden for kunst og videnskab og teknologi og kulturliv på praktisk taget et hvert område af dem, der er kendt i dag. Og dertil vil der komme nye, som aldeles ikke er kendt i dag, men som er en konsekvens af de helt nye evner og talenter, der vil komme frem. Nu nævnte du netop, at disse mange teknikker og muligheder for at arbejde med sig selv, at de vil dukke frem. Og det er jo netop det, vi ser inden for hele den alternative sektor, som en spæd start nu, som jo ikke er mere spæd, end at vi sidder her i en alternativ lokalradio og sender åndsvidenskab ud til 1,5 million potentielle mennesker. Ja, ja. Og det forleder mig til at tænke på Peter Russell, en kendt New Age-forsker, som har ligesom samlet forskellige teorier op og viderebragt dem, som jo siger, at den eksplosions- og forandring, som landbrugseksplosionen var, og industrialiseringen var, og teknologien i form af informationsteknologien, vi har hele tiden set, at den hastighed, hvormed tingene fordobler sig inden for det, den er hele tiden fordoblende. Ja. Og han er den mening, at den næste fordobling, det er så antallet af behandlere og læger og mennesker, som arbejder med folk selv, altså personlig udvikling. Ja, ja. Og det er hans tanke, at over 2010, så har vi en 100-dobling af det antal, som arbejder nu. Ja. Og det er jo noget, som vi inden for New Age-bevægelsen allerede ser. Ja. Så det er jo en indirekte, fuldstændig bekræftelse. Det er jo lige en bekræftelse, ja. Af Martinus' idé. Ja, det er det i høj grad. Og Martinus han foreså jo også, at alle mennesker, de ville komme til at stå i forbindelse med hinanden, sådan at de kunne kommunikere lige så hurtigt med hinanden, som hjernecellerne inde i hovedet på os kan kommunikere med hinanden i øjeblikket. Og når man ser på den vækst, som informationsteknologien befinder sig i, og tager i betragtning, at man nu begynder at tale om, at omkring over 2010-20 stykker, der kan man regne med, at der står sådan en personlig computer eller noget lignende, kombineret med videotelefon og så videre, i praktisk taget hvert eneste hjem på hele kloden. Og man tænker på, at den tid, det varer for et signal at gå herfra Danmark for eksempel, og så til de kanariske øer, eller Kina, eller hvor man nu kunne tænke sig det. Den tid, det var for sådan en signal at nå frem til en person, man vil i kontakt med, den er ikke længere den tid, det var for en hjernecelle inde i vores hjerne at sende signal til en anden hjernecelle. Så på den måde er der et spændende sammenfald imellem den måde, vores hjerne arbejder på, og så den måde, hele menneskeheden vil komme til at samarbejde på, efterhånden som integrationen finder sted, kommunikationsintegrationen finder sted. Og tager man der så i betragtning de interesser, som menneskene begynder at få, som kan udtrykkes som interessen for mennesket og dets muligheder, jamen så er det jo klart, at de erfaringer, det enkelte menneske gør, de vil jo være den største værdi for andre mennesker at blive bekendt med, fordi det er jo gennem vores gensidige erfaringer, at vi kan hjælpe og guide hinanden frem til at nå de resultater med os selv, som vi gerne vil. På den måde, bevægelsen har man netop netværking. Ja, altså det at netværke, det er forbinde, ja. Som den allerfornemste opgave overhovedet. Det er et ord, som man i alle konferencer, alle samfund og alle grupper møder overalt. Vi skal netværke, vi skal sætte os i forbindelse med hinanden, vi skal fortælle hinanden, vi skal inspirere hinanden om, hvad er det, vi gør, så vi kan befrugte hinanden. Ja, lige præcis. Og det er jo igen en bekræftelse. Ja. Ja. Selvom den har sin spæde funktion, så ser vi jo det samme ud i den almindelige, hvad skal vi kalde det, samfund. Ja, altså inden for handels og industri og så videre, sker der jo også opbygning af netværker. Mellem forskningsinstitutter og så videre sker der opbygning af netværker. Og lad mig lige tilføje, at når vi tænker på den udvikling her, så har Martinus også sagt, at ligesom videnskaben har givet anledning til etableringen af utrolig mange forskningsinstitutter, hvor man går meget seriøst til værks, sådan vil man også med hensyn til de nye ting inden for åndsvidenskaben etablere helt særskilte forskningsinstitutter, der tager sig af de ting. Og det vil ikke være mindre spændende, det de når frem til resultater, som det naturvidenskaben er nået frem til. Og hvis man tænker på, at bare universitetet i Moskva har 16.000 undervisningslokaler, og man tænker sig, at der bare er 10 elever i hver af dem, så er det jo dobbelt så mange mennesker, som der bor i Aalborg by, eller den retning. Og de spyges ud hvert eneste år i store antal som færdige forskere, der tager fat på at undersøge og gør ved. Og man skulle tro, at de måtte blive arbejdsløse, men tværtimod, de kan jo ikke få tiden til at slå til, når de er gået i gang med deres forskning. Og det viser jo, hvilke utrolige områder der er for mennesker at beskæftige sig med og bruge sin tid på. Den dag, det er så heldigt at blive arbejdsløs, når det drejer sig om det ganske almindelige, primitive og manuelle arbejde. Så
den frygt mange mennesker har i dag for, at de ender i en slags helvede, hvis ikke de kan komme på arbejde de her 8 timer om dagen, den er fuldstændig ubegrundet. Men det skal da også tilføjes, at for allerede 10 år siden, der hørte jeg en udsendelse fra Sverige, hvor man forudså, at det ville gå sådan her, og hvor man hævdede, at det ville blive samfundets og nationens allerstørste opgave at lære folk at holde fri med god samvittighed og med udbytte, sådan at det blev en frihed med mening i. Og det må man jo også virkelig sige er tilfældet. For mange af de mennesker, der er blevet frigjort i dag fra arbejdsmarkedet, de er jo for mange vedkommende i en særdeles vanskelig situation, fordi de kan mange gange ikke finde ud af, hvad de skal bruge sig selv til. De har brug for hjælp fra samfundets side, der kan guide dem ind i det at undfange en interesse eller flere interesser, og få dem etableret i et netværk med andre mennesker, der har disse interesser. Og så kommer, når de først kommer i gang med det, så accelererer det helt af sig selv. Det har alle erfaringer vist. Og et eksempel på et sådan netværk af ældre dato, det er jo kortbølge af radioamatørerne, som jeg bruger en masse tid på at kommunikere med hinanden og udveksle nyheder og informationer osv. Og dermed kan man sige, at det er sådan en slags model på det, som hele det globale samfund vil udvikle sig til, efterhånden som de bliver integreret med diverse PC'er og videotelefoner og hvad det ellers bliver til. Med al den uddannelse, både fritidsmæssigt og samfundsmæssigt, kan man jo så spørge sig selv, hvad skal vi så bruge det til? Ja, det er jo klart. Det bliver det næste spørgsmål. Men hvad skal man så bruge al den viden, alle de evner og al den begavelse, som kommer til stede i det enkelte menneske? Hvad skal man bruge det til? Ja, det er klart, det skal man jo bruge i kreativ henseende. Det skal man bruge i sin vekselvirkning med hinanden. Det skal man bruge til, så at sige, at underholde hinanden med, sådan som man nu kan finde ud af og skabe forbindelser med hinanden. Det meningen med det, det er simpelthen, at vi skal underholde hinanden, og på det grundlag skabe indhold i tilværelsen for hinanden. Og der vil det jo vise sig, at det kommer til at gå i opfyldelse, hvad Kristus sagde, at det er særligt at give end at modtage. For i det øjeblik, et menneske opdager en masse evner og talenter i sig selv og får dem udviklet, så vil det jo være sprængfuld af lyst til at demonstrere dem for andre. Og så er der jo ikke noget vigtigere for det, end at få et publikum. Og der viser det sig jo netop, at det er særligt at give end at modtage. Fordi der er ikke noget herligere end at udfolde sig, når man har noget at give til andre mennesker. Og det så også bliver taget imod med rimelig åbenhed. Og det kan man absolut regne med, at det vil blive i fremtidssamfundet. For der vil janteloven være afgået ved døden for længe siden. Så man vil blive en spændende individualist. For det er nemlig også en ting, der er meget vigtigt. At ligesom man ikke til dato har set to stikkostaller, der enes, så vil man heller ikke komme til at se to mennesker med den samme begavelse. Til trods for, at der er masser af mennesker, og de har fantastisk begavelse, eller vil få det alle sammen på masser af områder, så vil de være individuelle alle sammen. Og dermed er der ikke et eneste menneske, der kan overflødiggøre et andet menneske. Der er brug for dem alle sammen, og mødet med et hvert menneske, det vil blive en spændende lejlighed til at opdage noget fuldstændig nyt af de utallige muligheder, livet stiller til rådighed. Så det vil blive ganske fantastisk. Inden for New Age-bevægelsen taler man jo meget om, at den nye tid er gruppernes tid. Og det bekræftes jo egentlig af Martinus' kosmologi, hvor man taler om netop disse udvekslinger, disse projekter, hvor mange mennesker vil gå sammen om fælles opgaver og fælles interesser. Også i astrologien møder vi, at den nye tidsalder, det er gruppens tidsalder med respekt for individet. Og det falder jo godt meget fint ens med det, som vi hører også Martinus kosmologi indeholder. Ja, og der synes jeg, at det lige bør nævnes igen, at der er jo her tale om fra Martinus side ting, han har udtalt allerede i 1932. Det synes jeg fortjener at blive sagt, så ikke man skal få det den opfattelse, at Martinus ligesom er en slags eftersnakker eller efterrationalist, der bare efterrationaliserer det, der er i gang nu. Det er jo ting, han har set allerede for længe siden og har skrevet om i sine værker. Og derfor er det jo meget interessant, især med hensyn til de ting, han har skrevet, som ikke uden videre kan kontrolleres i øjeblikket, så er det jo interessant at se, at mange af de ting, som dengang heller ikke kunne kontrolleres, at de går i opfyldelse. Herunder også, at vi bevæger os frem mod det pengeløse samfund. Det var jo fuldstændig utænkeligt på det tidspunkt. Han forudså jo også, at der ville komme regnemaskiner, så beskrev han det som, med en utrolig regnekraft, som ville gøre det muligt at forvalte hele jordens behov, produktion og fordeling osv.,
på en fuldstændig elegant og suveræn måde, og som ville betjene verdenssamfundet, således at man maksimalt kunne få stillet så meget tid til rådighed for sig selv som muligt, og for samfundet. Fordi der er jo ikke noget ved at have meget tid til rådighed for sig selv, hvis det kun er det, der drejer sig om. Det er jo utrygtigt med henblik på et eller andet i relation til resten af samfundet, at det har interesse både at have meget tid til rådighed og at udvikle sig selv. Det er jo for at kunne bruge denne begavelse i sin vekselvirkning med andre mennesker. Og det lægger jo altså selv op til, at samvær med andre mennesker, det er det, det kommer til at dreje sig om. Og det, man ser allerede nu i form af gruppeaktiviteter og profetien om, at den tidsalder, vi er inde i, det er gruppernes tidsalder, jamen det er en vidunderlig bekræftelse på, og det virkelig går den vej. Og dermed har vi også lov til at se et tegn på, at Martinus ikke er helt fejl på den med hensyn til de ting, han ser. Og det kan jo give os tillid til også at lægge vægt på de ting, han har forudsagt, der hører en lidt fjernere fremtid til, og som er om endnu mere fantastisk, end det vi taler om. Og her. Som denne og de to kommende udsendelser jo vil handle en hel del om, faktisk. Ja. Martinus selv, han var jo også en underholder, ikke? Som person. Jo, det var han i meget høj grad. Jo, han var jo et utroligt fortællende menneske, altså han var meget, meget underholdende og meget, meget morsom, når han underholdt andre mennesker. Så han var for så vidt... Du slipper ikke, lad os få nogle eksempler. Han var jo på mange måder en særdeles god reklame for den vare, han solgte, om jeg så må sige. Ja, både i form af hans udstråling og glæde og medmenneskelighed, ja. Men også som underholder. Ja, jeg kan huske... En gang jeg sad og drak te med ham, hvor der var foregået et bankrøveri. Det var jo noget meget nyt på den tid med bankrøverier. Det var ikke noget, der hørte hverdagen til. Så alle var jo bestyrtet, og det er så meget mere i det tilfælde, som at der ovenikøbet var blevet dræbt en bankassistent. Ja. Og det var, jeg hørte til dem, der var voldsomt bestyrtet over det der. Og jeg var egentlig også meget harmfuld over det. Og udtalte det her tebord over for Martinus min uforrivelige mening om, hvad der burde overgå det der elendige bankrøver, for han er meget blevet pågrebet. Ja. Og da Martinus havde hørt lidt på det, så han på mig med spillende øjne, og så siger han, du synes ikke rigtig at forstå bankrøverens situation. Det må jeg indrømme, det har jeg ikke opret ret meget opmærksomhed på. Nå, sagde Martinus, og så tog han sin serviet, og det var sådan en ildrød serviet. Så rullede han den sammen som ligesom en cigar, og knækkede den sådan på midten, midt over, og stak den op under næsen, så der stak en snip op til hver side. Og så lignede han fuldstændig en spansk bankrøver med sin mimik. Og så mimede han hele det forløb, der var foregået i banken. Hele røveriet med bankrøveren, der kommer ind ad døren og kommer hen til kasseren osv. På en sådan måde, at det på en og samme tid var utrolig gribende, utrolig alvorligt, utrolig dramatisk og utrolig morsomt. Det var simpelthen så fantastisk en anskuelsesundervisning i, hvad der kan foregå i et andet menneskes sind og bevidsthed. Så selvom det ikke på nogen måde dementerede den tragedie, der var overgået denne bankassistent, så blev jeg altså efterladt med en ufattelig dyb forståelse af bankrøverens psyke og situationen, da jeg måtte synes var færdig med det der. Og samtidig så var jeg altså død nær at grine. Så det er et godt eksempel på, hvor morsom underholdende han ikke alene kunne være, men faktisk for det meste var. Det var virkelig livskunst. Det var virkelig livskunst. Det var virkelig livskunst. Underholdning, men vel med en vis mening. Ja, altså, det er jo, det må man i høj grad sige, fordi alt det, der her er tale om med hensyn til kreativ udfoldelse, livskunstnerisk udfoldelse osv., det er jo alt sammen præget af en ganske bestemt central pointe, nemlig dette at praktisere næstekærlighed, at udfolde næstekærlighed i praksis. Og forstået på den måde, at underholdningen, den måde, man underholder hinanden på, det i sig selv er ensbetydende med kærtegn, der rettes imod omgivelserne. Det kan måske lyde meget højtravende på en eller anden måde, men hvis nu man tænker sig, at man er til en koncert, hvor dirigenten giver alt, hvad han har i sig, og hvor musikerne giver alt, hvad de har i sig, og det kunstværk, der fremføres, det musikstykke, der fremføres, er skrevet af en virkelig genial komponist, der i dette værk har givet alt, hvad han har i sig, så hænder det jo ikke sjældent, at publikum oplever denne musikfremførelse som et kærtegn.
Som en gave, ja. Som noget, der rører deres sjæl helt fantastisk, hvor de føler sig fantastisk beriget af det, og føler, at det faktisk er en slags kærlighedshandling, de er vidne til. Men af en anden art, af et andet kaliber, end det, vi normalt forbinder med ordet kærlighed, for det er jo seksualiteten mellem kønnene indbyrdes. Men sagen er den, at det kærlighedsliv, som vi kender til i øjeblikket, det vil blive tvunget til at løsne sit greb om den enkelte med hensyn til alle de restriktioner, det er omgivet med i øjeblikket. Det er selvfølgelig et følelsesladet, der springer farligt emne at bringe på bane, men man må gøre sig klart, at det fremtidige menneske med hele den begavelse, der vil komme til stede i det, det kan ikke nøjes med at udfolde et kærlighedsliv inden for rammerne af det, som et ægteskab det tilsiger. Og det betyder, at den udvikling, mennesket er på vej ind i, den vil indebære en langsom reduktion af ægteskabets rolle, sådan som vi kender det i øjeblikket. Men jeg siger utrygtigt langsom, for det er ikke noget, der bliver påtvunget nogen som helst, men det vil komme som konsekvens af den erkendelse, at ægteskabet, så det så at sige, er en sko, der bliver for lille at have på. Den snærer for meget, og det er nødvendigt at tage den af og skifte om til et par større sko. Og disse større sko består i, at det enkelte menneske etablerer intime kontakter til stadig flere mennesker. Men vel at mærke på en sådan måde, at alle moralske normer de er overholdt. Og det vil blandt andet sige, at der ikke er tale om, at man indgår forbindelse til nogen som helst side. På en sådan måde, at det indebærer, at man svigter andre parter, man har kontakt med eller haft kontakt med. Altså troløshed over for andre mennesker. Det er ikke et enten eller kærlighedsliv, men det er et både og kærlighedsliv, der bliver tale om. Og som vil være ganske naturligt for mennesket at udfolde med den kapacitet, det får til rådighed, rent følelsesmæssigt, rent moralsk, rent intellektuelt, hvor man så også må tage i betragtning, at den måde kærligheden kan udfolde sig på mellem mennesker, også vil afsløre helt nye muligheder i konsekvens af den organiske forvandling, mennesket er inde i, og som vi var i berøring med, da vi talte om ernæringsreformen, altså hele den forvandling af organismen, som vil ledsage den ernæringsreform, vi har talt om, hvor det at leve af kød bliver erstattet af vegetarisme, og efterhånden af frugtkød, og efterhånden af åndedrættet. Uden af den forfinelse af organismen, som det indebærer, vil det også medføre til synekomsten af helt nye seksuelle evner hos mennesket, som vil indebære, at seksuelle samkvem vil antage en fuldstændig anden form end den, vi kender i dag, og en form, som er i den grad præget af uskyld, at den kan praktiseres fuldstændig åbenlyst over for alle enhver. Og det er jo noget, som vi blandt andet kommer tilbage til i tre følgende udsendelser, for det skal være løgn, når vi gennemgår helt kontant hele det meget spændende område, som er den højeste ilt, seksualiteten, polforvandlingen i Martinus kosmologi. Et centralt område, som vi jo ikke alene kan fremlægge her i radioen igennem disse udsendelser, men som man slet ikke bliver færdig med på noget tidspunkt, fordi det i virkeligheden er kernen i hele kosmologien. Så den følger faktisk kosmologien igennem hele dens mangeartede aspekter. Det, kan det er en ledetråd. Ja. Hvis vi nu vender lidt tilbage til vores ægteskab, så kan vi jo også vende tilbage til 30'erne, hvor Martinus jo forudsagde igen ud fra sine betragtninger af disse nye organer, disse nye muligheder, som mennesket fik, at der ville komme ovenikøbet en større antal skilsmisser end indgåelse af ægteskaber. Ikke? Altså. Han har et begreb, han kalder de ulykkelige ægteskaber zone, og derved forstår han jo en periode i menneskets udvikling, hvor netop ægteskabet som institution betragtet vil komme i krise. Og det er jo også noget, han udtalte allerede i 30'erne, og på det tidspunkt var der jo ikke åbenlyst udsigt til noget sådan. Men vi må jo indrømme i dag, ikke mindst her i Danmark, hvor vi har accelererende skilsmissetal, og en overgang i hvert fald en karakter af ægteskaber, Martinus kaldte sporvognsægteskaber, forstået på den måde, at et ægteskab, det var ligesom at stå på en sporvogn et stoppested, og så stod man af den igen det næste stoppested. Og det er i sig selv et symptom på et udtryk for, at ægteskabet er i krise. Og så kan man måske sige, at det skyldes ydre omstændigheder, sociale relationer og mange andre ting. Jamen det er fuldstændig rigtigt. Det har mange forklaringer. Men det har altså også den forklaring, at mennesket inderst inde ønsker en større frihed, når det drejer sig om at udfolde sit følelsesliv.
man kan sige, med hensyn til udfoldelsen af følelseslivet, der har mennesket jo i lang tid været i en spændetrøje på grund af de normer, der har været gældende i samfundet, de moralnormer. Ikke mindst fra kirken. Ikke mindst fra kirkens side jo, har mennesket jo været en voldsom spændetrøje, og det, at det er en spændetrøje, det viser jo alle de sidespring, som er en historisk kendsgerning. De er jo udtryk for, at det er kun noget, man accepterer, fordi det har så alvorlige konsekvenser at bryde det, at man ikke ønsker at udsætte sig for disse konsekvenser. Og dog kan man ikke lade være med det, hvis lejligheden den byder sig. Det viser, at ægteskabet som institution betragtet, hvor værdifuldt det end er, ikke desto mindre set i et videre perspektiv, er en koloss på lerfødder. Og denne koloss, den vil blive undergravet mere og mere efterhånden, som tiden den skrider frem. Fordi alene det, at det enkelte menneske får flere og flere interesser at dyrke, vil jo gøre, at det kommer i kontakt med stadig flere mennesker i den fælles udfoldelse af disse interesser. Og når man tænker på, hvordan det bare at have en enkelt interesse kan være en vældig anstødssten i et moderne ægteskab, så er det helt klart, at alene det, at der mange interesser er samlet hos hvert af de mennesker, det vil medføre, at de kan simpelthen ikke holde sig inden for ægteskabets ramme og samtidig dyrke alle disse interesser. Det er helt umuligt. Så ægteskabet vil vise sig at være en for lille sko at have på for mennesket. Der foreligger jo faktisk i vores nuværende stund tendenser til at forsøge at håndtere det lidt praktisk. Jeg tænker her på mormonsamfundet. Ja, det tror jeg ikke, man kan tage til indtægt for det her, fordi det er jo netop socialt relateret, så udpræget, så det tror jeg ikke, man kan tage til indtægt for det her. Men derimod kan man sige, at man har gjort nogle erfaringer i mormonsamfundet, som måske der kan trækkes på, hvor det dog skal tilføjes, at udviklingen i netop mormonsamfundet, det har jo ført tilbage til monogamiet. Det var det, jeg ville ligesom frem til, at det har ikke vist sig bæredygtigt. Nej, det har ikke på noget tidspunkt været acceptabelt i mormonsamfundet, sådan som jeg har forstået situationen. Men når man tog hensyn til den forsørgerbyrde, som påvilede dem, der kunne forsørge, flere kroner, så blev det faktisk en social nødvendighed med, at en forsørger havde flere kroner. Man har jo i Tibet, eller havde før i tiden i Tibet, den modsatte situation, altså det man kalder polyandri, hvor en kone havde flere mænd, fordi det var den måde, det kunne lade sig gøre på, det er, hvis den sociale balance den skulle opretholdes. Og det var helt igennem legitimt. Og det viser jo, at mennesket det kan indrettes under vidt forskellige seksuelle moralnormer, når bare de er begrundet i et eller andet, som er afgørende for samfundets beståen. Og det gælder jo også de moralnormer, der kendetegner ægteskabet i dag. Men hvor båndene ligesom løsnes, fordi selve det at opretholde tilværelsen er jo ikke så vanskeligt for den enkelte længere, som det var tidligere. Tidligere var ægteskabet jo et sammenhold imellem først og fremmest ægtefællerne i den fælles bestræbelse på at opretholde tilværelsen. De hjalp jo hinanden med at løse de opgaver, der skulle løses, for at man kunne overleve i kampen for tilværelsen. Ganske enkelt. Og samtidig så var de jo den naturlige ramme omkring børnene. Altså en nødvendighed? Det var en nødvendighed her på vores breddegrader, men vi kan gå til andre breddegrader, hvor man ser en anden form for nødvendighed udfolde sig. For eksempel den eskimoiske boplads, hvor alle børnene så at sige var fælles eje i bopladsen, hvor alle de voksne tog sig lige godt af hvilket som helst barn, og hvor der var en vis grad af seksuel frihed inden for bopladsens medlemmer. Og hvor de ovenikøbet var sådan, at mand, der var noget værd, så værd, han stillede sin kone til rådighed for de gæster, han fik på besøg. Og det var jo en skændsel, hvis ikke, at man tog imod tilbuddet. Hvad mange af de første kristne missionærer, de fik at føle på en særdeles hårdhændet måde. Fordi i kraft af deres moral, så kunne de jo slet ikke acceptere sådan et tilbud. Og afslog det, og det var jo en uhørt fornærmelse over for verden. Og det resulterer meget ofte i, at han så sig nødsat til at myrde, altså ombringe den pågældende missionær. Og det viser jo, hvordan også sammenstødet mellem moralnormer, der tages alvorligt i det enkelte samfund, hvordan sådan en sammenstød kan føre til meget alvorlige konflikter. Vi må nok også tale om et sammenstød, ikke nødvendigt mellem forskellige kulturnormer, men imellem den gamle opfattelse og den nye opfattelse, vil føre til en masse problemer lige på det her område i den kommende fremtid.
Ja, det er jo netop det, som ligger i Martinus udtryk, de ulykkelige ægteskaber zone. Fordi det er jo alle de forskellige faktorer, som fører med sig, at ægteskabet som institution betragtet som underlag for den samfundscelle, vi kalder familien, at det efterhånden vil gå i opløsning. Altså betydningen er, at det vil blive reduceret på en sådan måde, at det i stigende grad vil gå i opløsning. Og når man tænker på den rolle, ægteskabet spiller i dag, netop som samfundscelle og som platform for en families trivsel, så er det klart, at så længe man ikke har fået etableret et rimeligt alternativ til det, og fået det organiseret og legitimiseret og bragt under samfundets beskyttelse osv., så vil det alt andet lige være forbundet med utrolig mange tragedier og lidelser og vanskeligheder at komme igennem det stadium. Og det siger Martinus, at det er rigtigt, men det kan naturen ikke tage hensyn til i sit forsøg på at føre mennesket frem til det, der er målet med hele udviklingen, nemlig det fuldt færdige menneske i Guds billede. For det er ikke et kønsvæsen i virkeligheden, og det kan vi komme tilbage til senere. Det er ikke et kønsvæsen, der udfolder sit kærlighedsliv som en parringsakt, der er reserveret en enkelt partner. Det er noget helt, helt andet, det drejer sig om, og som er meget større og fyldt af mange, mange flere muligheder, og som er først og fremmest en opfyldelse af næstekærlighedsbuddet. For det siger jo trygtigt, at du skal elske din næste som dig selv. Og det kan jo ikke bestå i, at man reserverer sit mest intime og fortrolige kærlighedsliv til et andet menneske, hvis det er enhver næste, der skal tilgodeses. Så det indebærer, at der måske noget, men det at nå fra det ene til det andet, det er forbundet med lidelser. Men om disse lidelser, siger Martinus, at det er livets afpustning af mennesket. For gennem disse lidelser lærer mennesket så mange ting om sig selv og sit følelsesliv og andre menneskers følelsesliv, at det er med til at skabe den profil, som vil komme til at kendetegne det rigtige menneske, som vil have forståelse for alting. Man kan sige, at det som før var den hårde slid og verdens barske omstændighed ind på vores skæbneudfoldelse, kom meget fra vores omgivelser. Så vil denne periode, som vi nu går ind i, det vil virkelig være jalousiens, ejerforholdets og de personlige følelsers grovfil, som skal, hvad skal vi sige, der får vi grovfilen, og der skal virkelig være gang i den på det område, ifølge, i hvert fald hvis vi bare kigger isoleret set på det, vi nu taler om. Ja, virkelig. Og der må man jo sige, at vi behøver ikke engang at rette opmærksomhed mod Martinus for at se, at det sker, for det sker jo, hvad enten han har sagt det eller ej. Han har bare forudsagt, at det ville ske, og han forklarer, hvorfor det sker, og han forklarer også, hvad det fører med sig. Men han gør først og fremmest opmærksom på, at det ikke er noget, som han tilskynder til, men det er noget, livet selv udvirker i kraft af de intentioner, det har med mennesket. Ja, for nogle lyttere kunne måske få den formening, at han faktisk opfordrer til proskumitet, ikke? Nu det ikke. Det er tværtimod. Jeg har ikke hørt nogen, der mere kompromilløst har anbefalet folk, der kom til ham med vanskelighed i deres ægteskab, hvor han kompromilløst anbefalede dem at holde sammen, så længe det overhovedet kunne lade sig gøre, og så længe at det sammenhold ikke var en større belastning, var et større onde for de børn, der var i ægteskabet, end det var et gode. Det er der jo nok mange, der reagerer stærkt. Hvordan? Ja, vil jeg sige, at at holde fast på noget, som er dødt, det er jo, det er vanvittigt, og at ødelægge sig selv og slide sig selv op, det er vanvittigt, og at ikke give hinanden fri og så videre, det er vanvittigt. Ja. Altså de argumentationer vil være dem, man frembragte. Ja, det er rigtigt. Men så det siger han jo, at det er fuldstændig rigtigt, men hvis et par ægtefæller kunne komme til at se på hinanden med nye øjne, se på hinanden som i virkeligheden legemliggørelser af guddommen, som potentialer af vældige muligheder, der ligger i dem, kunne komme til at respektere hinanden på nogle nye forudsætninger, give hinanden chancen indbyrdes på nogle nye præmisser, så ville man i mange, mange tilfælde opleve, at sådan et ægteskab kunne få en renaissance. Fordi han hævdede jo som generalregel, at første menneske, der kan gennemføre et ægteskab i troskab med den anden part, er moden til at prøve andre og mere omfattende muligheder inden for kærlighedens repertoire. Så ægteskabet, det er i virkeligheden der, hvor man skal undervises i de helt afgørende ting, når det drejer sig om at tage hensyn til et andet menneske. For det er jo det, det handler om. Kærlighed, det er jo først og fremmest at tage hensyn, også med hensyn til de kærtegn, man vil give. Det må jo ikke være sådan, at de kærtegn, de kun er til for at tilfredsstille en selv, af hver art de end måtte være. De skal jo først og fremmest til at være til glæde og velsignelse for dem, der skal modtage dem. Og det at kunne gøre det, det er jo en kunst. Og ægteskabet er netop en lejlighed til at træne sig i denne kunst.
Fordi der er det legitimt. Der er ingen grænser for, hvor intim man må være. Og derfor er ægteskabet, som vi kender det, det er en fantastisk mulighed for at lære kærlighedens spilleregler at kende. Og det var det, der var begrundelsen for, at Martinus opfordrede folk til, ikke bare for et godt ord, at opgive ægteskabet, fordi det nu er den ene eller den anden grund, hvor ubekvemt, men hold fast i det, så længe der overhovedet var nogen som helst muligheder tilbage i det, og at det ikke gik ud over børnene på en uhensigtsmæssig måde. Også hvis der var flere parter involveret? Jamen, hvis der var flere parter involveret, så havde man jo i virkeligheden allerede brugt ægteskabet. Og så måtte man jo tage op til overvejelse, hvad der så kunne gøres for enten at reetablere det, eller definitivt bryde det. Så det er klart, det måtte man jo gøre. Men når først det var brudt, så var det jo brudt. Altså når først man havde begået troskabsbrud, hvad Martinus så meget strengt på, det skal man sandelig ikke tage fejl af, så var der sket et troskabsbrud. Og så var det jo i virkeligheden op til den part, der var blevet svigtet, om vedkommende så nogen mulighed for at fortsætte. Fordi sådan et troskabsbrud er jo et tillidsbrud. Og når man har oplevet, at et menneske, man har troet fuldt og fast på, at det kan svigte en, så skal der meget til at genvinde tilliden til det. Og det er måske ugørligt, og hvis det er tilfældet, ja, så er det meget, meget vanskeligt at videreføre det. Det er et spørgsmål om utrolig god vilje og fantastisk meget format. Og hvis det er til stede, ja, så kan det lade sig gøre, og det har man jo set eksempler på. Men hvis ikke det er tilfældet, så er tiden måske kommet til, at man er nødt til at sadle om, som det mindste af de under, der foreligger. Fællesskab. Om det så er på ægteskabsplan, eller det er på flersomhedsplan, har jo mange indfaldsvinkler. Ægteskabet kan vel også føre til en vis kedeligt resultat for eksempel en efterladt? Ja, det er jo den risiko, man lever med i det klassiske ægteskab. Det er jo, at ægtefællen falder bort, og man så bliver efterladt alene tilbage. Og værst er det jo i det øjeblik, at der enten ikke er børn i ægteskabet, eller børnene er fløjet på redden, som man siger. Så er der jo en meget, meget stor ensomhedsrisiko for den ægtefælle, der er tilbage. Og det oplever man jo i øvrigt masser af eksempler på. Og det hænger jo sammen med, at når et ægteskab etableres, så etablerer ægtefællerne jo efterhånden samtidig en fælles omgangskreds. Og det er meget tit sådan, at det er mandens omgangskreds, der bliver overtaget af konen i ægteskabet, mens hun mere eller mindre kvitter sin omgangskreds. Sådan har det i hvert fald været. Jeg tør ikke præcis sige, hvordan det er i dag, men man kan godt tænke sig, at der sker noget i den retning. Og under andre omstændigheder, i det øjeblik, at ægtefællen falder bort, så har omgangskredsen ofte ikke den samme interesse i omgangen med den efterladte, som de har i omgangen med ægteparet. Og under andre omstændigheder, så har man jo en masse eksempler på, at folk, der bliver alene i et ægteskab, faktisk bliver meget ensomme. Og selvom deres omgangskreds holder fast ved dem, så er de jo i hvert fald unddraget den nære tosomhedsoplevelse, som ægteskabet jo også er. Og her kan man jo måske lige inddrage den lille anekdote om Kren Laust, der var gift med en meget ild og ilsk, galsindede kvinde faktisk, og som i hele egnen egentlig blev beklaget denne situation, han var havnet i med denne kvinde der. De vidste godt, hun var en furie. De vidste godt, hun var en furie, og han havde det hårdt, og det var intet af bukserne på, og så videre der. Han lå nederst på det meste. Så sker det hverken værre eller bedre, end hun pludselig får en lungebetændelse, galopperende lungebetændelse, og dør på meget kort tid. Og inderst inde, så var folk til bøjden til at gratulere Kren Laust, det skæbnes udfald der. Og da der er gået nogen tid der efter begravelsen, så vil præsten ned og se til ham, og snakke lidt med ham og se, hvordan det nu gik for ham, og hvordan han havde det der. Da han kommer ned der, han havde jo egentlig ventet at se, at han gik rundt som et lettet menneske, men blev så tværtimod mødt af en Kren Laust, der krøb hen over jorden, og ikke var meget værd. Og så siger han til Kren Laust, det forbavser mig, herren hjælp mig at se dig, at du er i den her tilstand, Kren Laust. Jeg havde da egentlig troet, at det nu ville lette lidt for dig. Nej, sådan var det ikke, for godt nok så havde hun jo været et galsindet kvindemenneske, men pastoren måtte jo tænke på, at der var jo også ly bag en stjernehæk. Ja. Og det er ikke helt forkert. Det er jo nemlig ikke helt forkert, fordi i det øjeblik, at man lever i et ægteskab med et andet menneske, og man er rimelig på bølgelængde med hinanden, og det er de fleste jo i et vist omfang,
Også selvom der er skamysler og vanskeligheder og gemytternes uoverensstemmelse og så videre, så er der et andet menneske i huset, som kommer en ved, og som man selv kommer ved, og som man kan dele sin hverdags genvordighed og glæde og alting med på en helt anden måde, en anderledes intim måde, selvom det jo ikke er seksualitet, vi taler om her, så har man en fortrolighed til hinanden, en hverdagsfortrolighed til hinanden, som er en meget, meget vigtig bestanddel af ægteskabet, og som begge ægtefællerne trives af, uden de rigtig gør sig det klart. Og det er netop den tosomhed, som en nok så hensynsfuld omgangskreds ikke kan erstatte, det øjeblik ægtefællen falder bort. Fordi netop ens mest intime følelser, den daglige fortrolighed osv., den er jo i den grad reserveret et bestemt andet menneske, og i det øjeblik, det er væk, så er der ikke andre, der lige kan træde ind i rollen og overtage pladsen. Det er umuligt. Og da det faktisk er det, der er næringen i samlivet og det afgørende i ægteskabet på længere sigt, så vil tabet ægtefællen være en meget stor tragedie for ægtefællen. Fordi der er blevet et hul, som ikke noget som helst andet kan erstatte. Ikke andet end et andet menneske, som ville være i stand til at fylde pladsen ud. Men sådan et andet menneske findes praktisk taget ikke. Fordi hvis det er et ægteskab, der er gået over mange år, der har været en rimelig samdrægtighed mellem ægtefællerne, så har de vendt sig i den grad til hinanden, at et hvilket som helst andet menneske, uanset hvor ideelt det i øvrigt ville være, det føles som et fremmedlegeme, det har sin egne manerer, en helt anden måde at fungere og reagere på osv. Så i de fleste tilfælde, så ser man sådan en ægtefæller hensmægte i det, de renoncerer på at finde en erstatning for den ægtefælle, der er faldet bort. Det duer simpelthen ikke, og de havner i en virkelig dyb ensomhed, en tragisk ensomhed, hvor de føler, at det eneste, de egentlig venter på, det er, at livet det får slut for dem. Man kan sige, at det er sådan lidt af en ægteskabsfælde, der klapper. Ja, men man lader den jo klappe, og det, man må sige, det er så den pris, det at leve i et ægteskab på de præmisser, som gælder i vores, under vores moralnormer. Det er den pris, det er forbundet med. Det er den risiko, det er forbundet med. Og den pris, der må betales i det øjeblik, risikoen viser sig at være berettiget, altså viser sig at fuldbyrde sig. Og der kan man så sige, det er tilbyder den nye tid, altså nye konstellationer, nogle andre muligheder. Det er klart. Det er klart. Og i den forbindelse, så kunne man jo pege på ting, som du selv har været inde på ved de andre lejligheder. At ved siden af, at man lever i et ægteskab, så er de fleste mennesker jo i kontakt med andre mennesker i en eller anden form for team-situation. Det kan være arbejdsplads, det kan være sport, det kan være venner, det kan være interesser osv., hvor man er i et team med andre mennesker. Og der må man gøre sig klart, at sådan et team, hvor jeg er, altså sådan en samlivssituation, som det egentlig drejer sig om, den har nogle muligheder i sig, som i en vis forstand er parallelle med ægteskabets muligheder, når vi ser bort fra selve seksualiteten. Fordi mennesker, der indgår i sådan et interesseteam af hvad art det nu måtte være, de må også vende sig til hinanden, og igennem denne tilvænning til hinanden, kan der også, og især hvor viljen er god til det, der kan der også opstå en rimelig grad af fortrolighed. Man vender sig til hinanden på en sådan måde, at man også læser ud med ting, der kræver, at man har en vis tillid til hinanden og fortrolighed til hinanden. Og hvorved sådan et team, det bliver en lejlighed til at dyrke en slags parallelt ægteskab. Men altså vel at mærke en slags, fordi der jo utrygtigt ikke er seksuelle aspekter med i det, sådan som jeg tænker på det. Men altså, hvor man er i kontakt med andre mennesker på et sådan niveau, at de kunne træde til som en slags substitut for en i det øjeblik, man eventuelt kom ud på den situation, vi var inde på før, at man bliver alene i sit ægteskab. Så er det vigtigt at have nogle andre mennesker at falde tilbage på, og som man vel og mærke ikke opsøger, fordi man nu er kommet i den situation, fordi det ligger der jo et lille græn af prostitution i, hvor man med Goethes ord kan sige, at man mærker de absigt, og bliver forstemt, altså man mærker hensigten og bliver forstemt ved det, fordi nu skal man pludselig bruges, og tidligere var der ikke brug for en. Sådan en situation opstår der jo ikke, hvis man har etableret et sådan rimeligt nært forhold til andre mennesker i andre relationer. Fordi så er det naturligt, at man opsøger dem, og de vil simpelthen forvente, at man gør det, og det vil være rimeligt nemt for dem at træde ind i billedet på en måde, som hjælper og virkelig trøster og kompenserer. Fordi sådan mennesker, man lever i en sådan form for kontakt med, de kan til en vis grad erstatte det, der er gået tabt. Men selvfølgelig kun til en vis grad.
For det er jo ikke tusomhed i hverdagen, det drejer sig om, men noget, der udfordrer sig ved de lejligheder, hvor man er fælles med hinanden om de interesser, man har. Hvis man går et skridt videre herfra, så kan man sige, at kosmisk set er venskab, sådan rigtig venskab, det er vel egentlig også seksualitet i svøb. Ja, det er det jo altså, hvis man bruger udtrykket seksualitet i Martinus' betydning, fordi ja. For ham er i virkeligheden alting seksualitet. Det begrunder han på mange forskellige måder, og jeg har indtryk af, at det skal vi ikke komme ind på ved denne lejlighed, men det er ikke desto mindre tilfældet. Og set under den synsvinkel, så er venskab jo en slags seksualitet, fordi man kan sige, at i sådan et venskab, der er man jo parat til at yde noget for hinanden. Det gælder jo også, at man har kun venskabet, hvis man fortjener det. Man har kun vennen, hvis man fortjener vennen, eller veninden, hvad det nu er. Og det kræver jo, at man må leve op til nogle forventninger. Man må anstrenge sig og præstere noget for at fortjene dette venskab. Og man må først og fremmest leve op til den tillid, som forventes i et sådan venskab. Og det, som gør, at man kan sige, at et sådan venskab har et vist præg af seksualitet ved sig, det er jo, at det drejer sig om mindst to parter eller flere parter, for et venskab kan jo bestå imellem flere mennesker i samme gruppe. Og det drejer sig jo under alle omstændigheder om dette, at man giver og modtager. At man afsender og modtager energi fra hinanden. Og det er jo det samme princip, vi har i seksualiteten, som den udfolder sig mellem kønnene. Det er jo også et spørgsmål om at give og modtage til hinanden. Man kan sige, for at ikke komme ud i ægteskabets ensomheds, skal vi kalde det, fælde, ja. Så spiller venskabet jo en væsentlig rolle, og mange mennesker har nok ikke gjort sig klart, hvor stor en rolle det egentlig spiller, og måske derfor ikke lagt den effekt i det, ubetinget, som man egentlig burde gøre. Det er helt afgjort, i hvert fald på vores breddegrader, fordi der er andre lande og kulturer, hvor man satser enormt meget mere på venskabet, end vi kender det her til lands. Selvfølgelig er der jo masser af mennesker, der har venskaber og nære venskaber osv., men vi gør os ikke klart, at det at have nogle meget varme venskaber, som altså er under kontrol, om jeg så må sige, at det at have sådanne meget varme venskaber, det er en slags livsforsikring. Det er det virkelig. Det er en psykologisk livsforsikring, som så at sige intet andet kan erstatte. Så derfor så er det faktisk ikke uvigtigt, om man bliver opmærksom på nytten af at dyrke nogle virkelig varme venskaber ved siden af ægteskabet, eller i relation til ægteskabet. Og det har jo mange værdier i sig selv, for uden den livsforsikring, der ligger i det. Fordi et venskab, det er jo værd nok i sig selv, men det er samtidig en livsforsikring, en psykologisk livsforsikring. Og derfor så kan man meget varmt anbefale, at folk interesserer sig for at dyrke venskaber, og gøre noget ud af dem, og selv præstere noget sådan, at det kan bære. I forbindelse med den nye måde at fungere med andre på og lignende, så er forelskelse jo en del af ægteskabets indledning, eller parforholdenes indledning. Og forelskelsen er jo noget, som vi gennem mange, mange inkarnationer har, skal vi sige, gennemlevet. Og nogen kalder det jo en momental sindssyg. Det er jo de gamle grækere. Ja. Hvad siger Martinus? Fordi videnskaben har jo lige for nylig fundet ud af, at der er et eller andet bestemt, jeg husker ikke, en kemi, som faktisk kobler ud, så at intelligensens evne til at konkludere lignende, den bliver forringet i den periode. Ja, det er meget skægt, det stod i et af de populære videnskabelige blade for nylig. Ja. Men det er momentan hjernelammelse. Ja, det er et godt udtryk. Hvem bruger det? Det er jo en vending, Martinus har brugt. Ikke lige med de ord, men altså, det er i hvert fald pointen i det. Ja. Og når forelskelsen fungerer på den måde, så må det jo ses i forbindelse med den rolle, som seksualiteten spiller for mennesket, som et væsen, der eksisterer i fortsættelse af dyreriget. Det er jo et højt udviklet pattedyr, mennesket, det må vi se i øjnene. Og det, som er helt afgørende for naturen med alle de arter, der findes, det er jo at befordre slægtens formering. Det er helt afgørende, fordi hvis ikke det lykkes, så er alt andet tabt. Så er spillet helt tabt. Eller for at citere det russiske ordsprog, hvis først man har mistet hovedet, så kan det være lige meget med frisyren.
Underforstået, altså hvis ikke man kan videreføre arten i tiden, jamen så er alle de ting, der er nået til dato, og alt det, der stilles forventninger om i fremtiden, det tabes jo på gulvet med et slag. Så derfor så er det jo det allervigtigste forhavende for naturen at gennemføre, det er arternes videreførelse igennem formeringen. Og derfor er seksualiteten jo stillet i formeringens tjeneste. Og med henblik på det, så har naturen sat ind med virkemidler, som gør, at et hvert væsen vil svare positivt. Og det vil sige forholde sig til kravet på en positiv måde. Det vil gennemføre det, som den franske Nobelpristager Jacques Monod kaldte det altafgørende teleonomiske projekt. Og det var nemlig formeringen. Teleonomisk, ja. Teleo, det betyder jo hensigtsmæssighed. Og nomisk, det er styring. Vi har det jo autonomi, selvstyre. Og teleonomisk, det er altså det hensigtsstyrede projekt i naturen. Det var for ham som biolog at se, først og fremmest formering, det er at sikre artens videreførelse i tiden. Og til det formål, der har naturen jo etableret sig med en række mekanismer, hormonsystemer osv. Og det er jo i det øjeblik, at der bliver appelleret, at disse hormonsystemer bliver aktiveret, så er det jo, at den tilstand opstår, vi kender som forelskelse. Og da det er så vigtigt for naturen at få gennemført formeringen på enhver pris, så sætter den ind med disse hormoner på en sådan måde, at det midlertidigt suspenderer fornuften. Fuldstændig. Ja, mere eller mindre jo. For der er jo også fornuftægteskaber. Ja, det findes jo. Ikke? Men det er jo ikke det almindelige her på disse brede grader i hvert fald. Og det er jo simpelthen, fordi det er så vigtigt et forhavende, at en vis kompromisløshed må etableres. Og det sker igennem denne forelskelsestilstand, som hormonerne er ansvarlige for. Og det ved vi jo alle sammen, at det opleves som en vidunderlig rus, der bærer en over alt muligt, og som jo sætter en i stand til at være uselvisk, i hvert fald på overfladen. Forstået på den måde, at man er parat til at præstere noget over for den udkårende, som man ellers ikke ville drømme om at indlade sig på at præstere. I al almindelighed. Og på den måde er det næstekærlighed. Det er sådan en slags pseudo-næstekærlighed, fordi bagved den, der lurer kravene jo. Der lurer jo forventningerne om, hvad man skal selv skal have ud af det. Det er jo et forsøg på at sælge sig selv til den anden part, det drejer sig om. Og det er enten det er i dyreriget, hvor man har parringsspil og så videre, eller det er mennesket, manden, der går hen og synger serenader fra den udkårendes vindue, eller skriver digte, eller hvad det er. Så er det jo et forsøg på at fremstille sig selv på en så flatterende måde, at man bliver interessant for den anden part. Det er et forsøg på at sælge sig selv. For derved at score den gevinst, som man i virkeligheden selv ønsker. Og det er jo sammenlignet med den anden part, og herunder først og fremmest selvfølgelig det seksuelle samliv. Og det er jo det, der er naturens egen lumske hensigt. For igen, dette ønske, så fuldbyrdes jo det, som er naturens ønske i sammenhængen. Nemlig at sikre formeringen. Smart, ikke? Det er meget smart, og meget effektivt. For er det ikke K.K. Steinke, der har sagt, at næste efter statsbanedriften, så er seksueldriften den allersikreste drift i tilværelsen. Det var jo ironisk, han vendte om på den måde, for egentlig mente han jo det omvendte. Og det kan også godt være, at han egentlig sagde omvendt, men lad det nu være. Hvis du lige et kort øjeblik dvæler ved det, som den udkårende egentlig er dybest set. Fordi kærligheden, den ubetingede, kolossale kærlighed, der vælter ned over den udkårende, ja. Den er oprigtigt ment den og følt ubetinget. Og det viser sig ved de lejligheder, hvor den dramatiske situation indtræder, at den udkårende kommer i livsfare, og hvor tilbederen uden betænkning satser sit eget liv på at redde vedkommende. Og det kan jo lyde meget romantisk, men det er helt oprigtigt ment. Fordi den tilstand, der er etableret, det er pseudo-kærlighed. Altså forstået på den måde, det er en kærlighedsfølelse, som er helt autentisk, men som er opretholdt af noget andet end det påklædende menneskes åndelige habitus, åndelige status. Det er opretholdt af hormoner, der stimulerer visse sider af menneskenaturen, som igen virker ind på det åndelige struktur, den åndelige tilstand, sådan at det ligner ægte kærlighed. Men det er altså kunstigt opretholdt. Og det er jo det, der så viser sig, når forelskelsen damper bort, man har opnået, hvad man ville, at så begynder den sande natur jo mere eller mindre at komme til syne. Der er jo ingen, der kan opretholde den forelskelsestilstand i al evighed. Og der er jo også en bagside af medaljen, fordi med forelskelsestilstanden aktiveres og stimuleres jo andre begreber i bevidstheden også. Ja, det er så som ejerfølelse, ja, det er ejer, og misundelse, ja, og jalousi. Ja, ja,
Det viser jo selviskheden sig i sammenhængen. Fordi det normale er jo, i hvert fald sådan, som vi kender det her på disse breddegrader, det siger jo utryggeligt, fordi i andre kulturer har man vendt sig til andre parametre, om jeg så må sige, andre relationer, andre normer. Men her hos os, der er det jo almindeligt med jalousi og med kravsfølelse, altså man ønsker at have et ejerskabsforhold til den udkårende. Man ønsker at have monopol på vedkommendes følelser og hele person. Og kan ikke acceptere, at der reserveres noget til anden side, og derved viser selviskheden jo sit ansigt. At det så også har biologiske overlevelsesfunktioner knyttet til sig, det er en sag for sig, for det har det naturligvis. Det er jo med til at sikre afkommet, det er jo med til at etablere familien på en sådan måde, at det er et værn for afkommet mod de farer, der i hvert fald på dyreriget stadium lurer til alle sider. Men man må jo så holde sig for øje, at denne forelskelsesfølelse, som der her taler om, og som godt nok er kunstigt opretholdt, den har ikke desto mindre sit åndelige sidestykke på den måde, at de anlæg i mennesket, der bliver aktiveret gennem hormonfunktionerne, de kan også aktiveres på en anden måde, nemlig via de åndelige kvaliteter, der efterhånden vil komme til stede i det enkelte menneske, som følger den udvikling, det er inde i. Disse åndelige kvaliteter, de kan også, når de når den fornødne modenhed og tærskelværdi, så kan de også aktivere de følelser af mennesket, som vi kender som forelskelsesfølelse. Og så bliver hormonsystemerne fuldstændig overflødige i den sammenhæng. Men det har jo altså så den meget vigtige konsekvens, at så er forelskelsen ikke kun rettet mod et enkelt andet menneske, som ved sine attributter er særligt attroværdigt for en selv, og som man derfor gerne vil komme i ejerforhold til og i besiddelse af, men så er forelskelsesfølelsen, den vil rette sig mod, så at sige, alle levende væsener, af hver art de end er. Og så vil den ikke nødvendigvis føre til et ønske om et seksuelt forhold, en paringsbetonet seksualitet i relation til de mennesker, eller væsener, den er rettet imod. Så viser den sig som det, der allerførst kendetegner det forelskede menneske i dets forhold til den udkårende. Fordi der gælder det jo nemlig i almindelighed, at i de allerførste stadier, der er den udkårende jo så at sige hellig og ophøjet, at man slet ikke kan tænke sig at besydle vedkommende med de følelser, man har inde bagved, de ønsker og begær, man har inde bagved. Der er det lagt på et så at sige platonisk romantisk plan af høj karat i virkeligheden. Det er ligesom om, at den udkårende næsten er blevet guddommen. Ja, i guddommen sted, ja. Kan man godt sige, og hvor man vil opfatte det næsten som blasfemisk at slippe de drifter og begærløs, som man jo også føler i sig, men som man altså netop derfor holder tilbage, og slet ikke vil røbe over for vedkommende. Og det viser, at forelskelsen, den kan også være spørgsmål og følelser, der ikke er egentlig seksuelt orienteret. Og det er netop den side af forelskelsesfølelsen, der kan rettes imod et hvilket som helst andet levende væsen, på en sådan måde, at den lyst, et forelsket menneske har til at præstere noget over for den udkårende, at yde en indsats over for den udkårende på en eller anden måde, som vil glæde og være til glæde og velsignelse for denne udkårende, denne lyst begynder man at få i relation til et hvert levende væsen, man kommer ud for. Sådan at man spørger sig selv, hvordan. Og det er jo helt i overensstemmelse med Martinus 7. gyldne og leveregel, hvor han siger, lad ikke din tanke ophøre med at beskæftige sig med, på hver måde du bedst kan være til glæde og velsignelse for din næste. Jamen altså, det er jo en smuk ting at sige, men det er jo endnu skønnere den dag, at vi føler inden fra os selv, at der er kræfter, der begynder at røre sig, og som indefra tilskynder os til det, sådan at vi ikke gør det, fordi det er en smuk handling, men fordi vi føler sådan. Fordi vi føler lyst til, og via denne lyst også har kræfter, energi og overskud til at præstere noget over for andre levende væsener. Hvad enten det er dyr, eller planter, eller mennesker, eller hvad det er. Så har man den lyst til at yde noget, som er til glæde og velsignelse for dem. Og her er det ikke seksualitet i paringsmæssig og formeringsmæssig forstand, vi taler om. Det er følelser. Følelser, der tilskynder en til handlinger, der hjælper, der glæder, der opmuntrer. Hverdagens småmønt på utallige måder. Det er det, det handler om. Og det er søluften i nærheden af havet med hensyn til den helt nye seksualitet, som Martinus jo også profiterer, og som er meget spændende. Forelskelsen er nu blevet til næste kærlighed, faktisk. Ja, i virkeligheden. Man kan vel også sige, at netop det, at forelskelsen bliver
til næste kærlighed, det gør så, at den indeholder fragmenter af den der enorme energibølge, der ligger bagved. For man kan jo egentlig sige, at et raserianfald, den energi, der går til et raserianfald, når denne energi omformes ved det, at vi ændrer vores raseri over til næste kærlighed, så bliver det den energi, som kan normalt ligge i et raserianfald, den bliver nu stillet til rådighed for nogle helt andre evner og formål, nemlig det at elske sin næste. Og jeg ved ikke, om nogen har nogensinde tænkt på det at kaste rundt med alle stolene og bordene og tallerkenerne, men det er jo en mægtig energi. Ja, det er klart. Også det at stå og brøle i gusteskabet, som Claus Rifbjerg siger. Det er jo også en voldsom energiudfoldelse. Og når man tænker sig, at den også kan stå bag ved næste kærlighed, ja, du tænker på tyngdeenergien, simpelthen. Ja. Så bliver det jo et mægtigt redskab, der i virkeligheden bliver stillet til rådighed, i form af, at den dynamik nu pludselig udfolder sig på en helt anden måde. Når disse følelser kommer til stede, som jeg her har været inde på, så vil de jo resultere i et behov for omsætning på en eller anden måde. De skal investeres i et eller andet projekt, i nogle handlinger eller noget. Og disse handlinger, de stiller krav netop til tyngdeenergien, fordi det er jo vores kosmiske forudsætning for at kunne udfolde os dynamisk. Og det vil så sige, at her bliver tyngdeenergien stillet i det livgivende princips tjeneste, fordi den er løftestangen for de projekters virkeliggørelse, som disse nye følelser tilskynder til. Men det er jo så igen, hvis vi vender tilbage til disse energistrukturer, som vi har været inde på i de tidligere udsendelser, kun et udtryk som, eller en, skal vi kalde det, en kontrolleret dynamik, fordi der er en nok følelsesenergi til stede, ikke? Jamen det er jo klart, fordi jeg har jo utrygtigt tale om, at man vil være til nytte, til glæde og til velsignelse for andre væsener, og det er jo noget helt andet end der, hvor tyngdeenergien bruges eksplosivt og dræbende i aggressioners tjeneste og tilsvarende. Og det viser jo klart, at der er ingen af grundenergierne, der hverken er gode eller onde. De er der bare, de har deres egenskaber, og så kan de stilles til rådighed for forskellige tjenester. Stilles for forskellige skabelsers tjeneste. Det er jo, som Kristus sagde, det er på frugterne, man kender træet. Og det er dermed det, der kommer ud af det, der afgør, hvad det egentlig er, energien bliver brugt til. Om den er god eller ond. Om det er det godes tjeneste, eller det er det ondes tjeneste. Hvis vi nu sådan skulle afslutte denne udsendelse, hvor vi ligesom har gjort meget ud af netop hele det område, vi kunne kalde for ægteskabet, fællesskabet, venskabet og berøringen med hinanden, så kunne vi måske afslutte det med tanken om, at det er et mægtigt eksperiment, vi står foran. Ja, det kan man roligt sige, for det er jo på mange, mange måder et fuldstændig ukendt terræn, mennesket nærmer sig at skulle til at befolke og til at bevæge sig i. For de følelser, som vi har været inde på, de vil komme under alle omstændigheder. Og det betyder jo også, at de skal forvaltes på en eller anden måde. Mennesket skal til at lære at forvalte disse følelser, både i relation til sig selv og i relation til omgivelserne. Og det må nødvendigvis være ensbetydende med et eksperiment. Men på den måde så bekræfter det sig jo endnu en gang, hvad Martinus har sagt om den situation, som mennesket befinder sig i, at det er en udfordring til det, der rimeligt og rigeligt tåler sammenligning med den gang fisken skulle gå på land. For det at forvalte disse følelser og omsætte dem på en måde, så det virkelig bliver til et spørgsmål om næstekærlighed udfoldet for enhver, som måtte blive berørt af det, det er jo ikke noget, vi har erfaring for i forvejen, tværtimod. Og derfor så det at få etableret den nye verdensorden, den nye samfundskultur og hele det nye samfundsliv, der skal etableres på dette grundlag, det vil helt givet få karakter af et eksperiment. Men dog ikke mere end at naturen har hånd i hanke med det. Fordi i hovedsagen så er kursen lagt ved det arrangement af organiske anlæg, der er nedlagt i det enkelte menneske. Dem vil naturen kalde frem i en passende orden. Og de vil være afgørende for den kurs, som udviklingen vil følge. Så på forhånd så er eksperimentets lykkelige udfald, det er givet. Det er givet på forhånd. Men den måde, vi realiserer det på, det er selvfølgelig ensbetydende med en enorm stor erfaringstilegnelse for hver eneste, der deltager i det. Men samtidig så er det jo netop med det, som vi var inde på ved en tidligere lejlighed med rejsen til et eller andet mål. Det er ikke kun et spørgsmål om at nå frem til det fremtidige mål.
Det er i høj grad også et spørgsmål om at nyde rejsen frem til det, og glæde sig over rejsen frem til det. Og det vil sige, at det er også et spørgsmål om at virkelig sætte pris på alle de små fremskridt, der sker fra den ene dag til den anden. Og jo mere bevidst mennesket opfatter denne rejse og oplever sin egen eksperimentering igennem disse nye erfaringsgrundlag, som det jo mere eller mindre skal helt til at tilegne sig på bar bund fra, der er det et udtryk for at glæde sig over de muligheder, som pludselig opstår. Det er helt klart, fordi man vil jo, når man er nået tilstrækkeligt langt frem i dette eksperiment, så vil man jo se tilbage på det traditionelle ægteskab som en voldsom spændetrøje for følelser og udfoldelse af liv og begavelse osv. Det vil man gøre, samtidig med, at man selvfølgelig erkender den meget store og vigtige rolle, ægteskabet har spillet i den periode, det har bestået, som en overlevelsesforudsætning, fordi under de vilkår, der var gældende. Men altså efterhånden som en overlevelsesforudsætning, der samtidig var ensbetydende med en vældig spændetrøje, en spændetrøje for de stærke og varme følelser, som havde retning til mange, mange forskellige sider, der efterhånden presser sig på og gør sig gældende, og som ikke kan få råderum inden for rammerne af ægteskabet. Det at få denne spændetrøje kastet af, det er klart, det kan man ikke andet end se tilbage på med stor glæde. Og det igen vil jo medføre, at enhver, der deltager i dette eksperiment, om end det kan være forbundet med mange problemer og vanskeligheder, så vil man under alle omstændigheder værdsætte i kolossal grad, at man er nået dertil, at man er deltager i eksperimentet, og at man har lagt alt det bag sig, som man i dag vil anse for at være en relativt begrænset og kold tilstand og situation at leve i. En slags dobbeltvævet funktion, på den ene side glad, lykkelig over at deltage i eksperimentet, på den anden side klar over konsekvenserne, evnerne og alt det, som skal til for at komme igennem det, og så endelig tilbageblik og se tilbage på de mangelfulde muligheder, man havde, og for så til sidst at ende fremme i et helt, helt nyt mulighedssæt. Ja, i erkendelsen er, at det fremtidige mål, det er givet på forhånd. Man skal bare nå frem til det, og så skal man glæde sig over rejsen frem til det.